aftenskamp her på Hancock Arena på en meget regnfyldt aften er slut, og vi skal lige høre Sebastian Denius, hvad han tænker i forhold til kampen. Sebastian, en kamp, der slutter 1-1 her til slut. Får vi udlignet? Ja, vi får udlignet, som du siger, men først og fremmest så starter det nede i en anden ende, hvor jeg igen føler, vi bliver lidt fejldømt, men det er der ikke noget at gøre ved. Det vi kan lægge nær i, det er vores præstation, vi kommer tilbage med, og et eller andet sted, det udtryk, vi har hele vejen igennem anden halvleg, et eller andet sted også slutningen af første halvleg. Hvordan føler du i forhold til kampen? Gameplanen var okay, som den blev udført i dag? Jamen igen, hvis de ikke har fået mål til 1-0 der, så er gameplanen, som det skal være, og så har vi også vundet 1-2-0 i dag. Og ja, jeg føler jo, det er spillet til et mål, specielt i anden halvleg. Jeg ved ikke, hvad boldbetydelsen den er, om den er ja, 80-20 eller hvad den er, men sådan er det. Vi får et enkelt point, og det er dybt den i overtiden, og det må vi også tage med i dag. Og banen, det var selvfølgelig ens på begge parter, men det regnede jo sindssygt meget under hele kampen. Det må man sige. Det ligner sgu en svinesti derude. Noget dyrene de lige har kravlet lidt rundt i. Men sådan er præmisserne på den her tid over, og det er det, vi har arbejdet ud fra. Og Vendsyssel som hold, som du havde forventet, eller hvad? Altså Vendsyssel har jo gode spillere. Jeg føler ikke, de måske får det fulde potentiale ud af det i dag. Jeg synes jo igen, vi skulle have haft mere end vi får, men vi får trods alt et enkelt point i dag, og det er det, jeg hæfter mig ved. Og så er vi må kigge frem mod lørdag, hvor vi skal en tur til Fredericia, og så må vi jo få sejren der. Ja, 100%. Altså vi går, det kan lyde morsomt, men vi går jo efter sejren hver gang. Jeg synes, der er mange af spillerne, der begynder at vise, de er ved at få hår på kroppen, og måske lidt på bryst og måske lidt andre steder, men det er dejligt at se, der er ved at være samlet en seniortrup herude, og det er en fornøjelse for ringene. Godt, Dinos. Tak for det her. Ja, ingen problem for dem.